Nu skal du blive stykkes af den her. Jeg prøver lige at lade mig. Jeg lader ud. Prøv at se, jeg går. Jeg skal nok nå fødselsdagen. Oh my god. Jeg tager bussen. What the? Så jeg så ud som om jeg var en død mus. Jeg er død mus. Jeg er død mus. Se lige min hånd. Ja. Jeg skal nok nå at komme til fødselsdag. Se lige mig. Prøv lige at tage dem her på. Okay. Jeg kan. Hop på den. Jeg kan ikke. Har den på. Ja, jeg har et skjold. Så jeg har et skjold.